vi skal bevise følgende, at hx det er lige med fx plus gx, og det er det samme som h mærke x er lige med f mærke x plus g mærke x. Vi starter med at skrive følgende op. Så h x plus delta x til slut minus h og x, og så skal vi dividere det med delta x. Og det ved vi egentlig går mod h mærke x. Nu skal vi skrive den her op. Så f det er lige med f og x plus delta x. Og vi starter lige med en parentes rundt om. Parentes slut plus g x plus delta x parentes slut. Og nu kan vi så se dernede, at vi skal have en minus mellem det næste led, hvor vi plusser med fx plus gx. Så det bliver til parentes f parentes x plus g parentes x. Og så er det første led færdigt, når vi lige dividerer med delta x. Nu kan vi begynde at ophæve parenteserne. Og det gør vi som følgende. Vi siger, at det bliver til f x plus delta x parentes slut plus g parentes x plus delta x. Og så når vi skal ophæve den her, så bliver det til der mangler en slutparentes der. Det bliver til minus f og x minus g og x. Nu kan vi så begynde at bytte på det. Og det gør vi ved, at vi bytter rundt her. Så det bliver til f x og det bliver til f x plus delta x. Og så bruger vi den her til minus f og x. Og så kan vi plusse det med den her g og x plus delta x til slut. Og så kan vi minus det med gx, som står der. Og vi manglede os før lige at dividere det med delta x, og det gør vi også her. Divideret med delta x. Nu kan vi så begynde at dele den op i to. Og det gør vi med følgende. Vi siger, at f og x plus delta x til slut minus f og x. Den dividerer vi selvfølgelig også med delta x. Så kan vi tage et andet led herover. Og det siger vi g og x plus delta x til slut minus g x. Det dividerer vi også med delta x. Og nu kan vi så se, at hernede, det går mod delta x, mod f mærke x. Så det er f mærke x. Og vi kan se der, den går mod g mærke x. Ja. Og som tidligere nævnt, så var h mærke x den der. Og nu kan vi så se, at h mærke x, den er lige med følgende. Og det er et svar til h mærke x. Den er så lige med f mærke x plus g mærke